Ruske. Kan du ruske? Ruski. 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 Ja, ruski. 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 Nå, mor. Giv på det. Kan du give på det? Kom, giv på den. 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 Ja, giv på den. Giv på den. Giv på den. Ja, rul. Ja, du er dygtig. Rul. Kom, rul. Rul. Bakker. Rul. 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 Dygtig. Ja, du er dygtig. Du er så dygtig, skatter.